Hej, jeg er Sladu Dus, fysioterapeut og Sea Health Coach og founder af Neuroyoga. Jeg laver også neuroyoga udenfor, hvor jeg kobler det med mindful walking, hvor vi går i stillhed i naturen og lader sanser og inspirere af det, der er omkring os og skabe nærvær og få en masse sansindtryk og få os til at komme væk fra tankemylderet og ned og ind i kroppen. Disse invitationer kan gå på at lave nogle forskellige yogasekvenser, men det kan også være mere mindfulness-opgaver. For eksempel at stå ved dette vandløb og høre det rislen, se vandet klukke, eller hvad det nu kunne være, det er. Det kan også være at klatre op af ligesom bakkerne her bagved dig, ved mig, så vi kommer ned og får jord på fingrene, og hvad der så sker. Hvad der sker, når vi skal balancere over denne bæk, om vi bekymrer os for at få våde tæer, eller vi måske lige netop er i nuet mere, end vi er, måske på, eller på en anden måde, end vi er, når vi er på vores yogamåtte. Så der er også en teori bag det, som jeg kort vil opsummere i slutningen af kurset, hvor vi også vil lave erfaringsudveksling og dele, hvad det er, vi har oplevet på turen. Det foregår onsdag den 9. maj fra 18 til 21 ved Jelsø. Se og læs mere herunder, og så glæder jeg mig til at se dig. Hej.